Nu er Stine kommet, og Simone og Martin til brunch, og hvad har du givet Stine? Må jeg se, Stine? Til mor. Ej, det var fordi, jeg fortalte hende, at du elskede Stitch. Ja, vi skal det, Sofia. Nej, jeg elsker Stitch. Det er så sødt. Den skal med hjem til mig. Ja, hun sad og sagde, så laver jeg sådan en til Stine. Åh, det er en ekstra kram. Ja, det er bare både to. Åh, det er sødt. Det er sødt, du tænker på din storsøster. Åh, nu skal vi jo ind og spise. Og jeg kom lige igennem af læderkopperne. Jeg skulle hjælpe med barnvognen, fordi jeg lige sover. Her kan I se, hvor slækre brunchbord. Så er vi simpelthen klar til at spise med familien, men Ellie hun sover lige, så vi er lige lidt stille. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nej, vi synes, det var lang tid siden, vi har set jer. Vi lige skulle hygge lidt. Ej, det er så lækkert. Jeg glæder mig allerede til, Ellie vågner. Godt, hun er så dejlig. Hvad har du fået af Simone? Ej, hello Kitty. Ej, hvor er det cute. Er det fra Spanien? Ja, det er også bare en lille ting. Ej. Amalie har selv købt Bamfi. Og Ellie kan gøre nu. Ja, du går. Ja, du tænker, hvor er min? Ja. Jeg tror, der var på din hello Kitty. Ej, hvad har du fået, skat? Nejle og så en æblemad. Tak. Det skulle være med, hvad hedder marshmallows på tusind på tak. Skumfiduser skulle være smag. Nå, vi har også lidt til jer. Nå, Stine. Sofia og har især ventet på noget. Det tror jeg også, alle har. Ja, ja, det har vi faktisk kigget på. Ja, oh my god. Fordi mig og Sofia, vi elsker. Hvad hedder det? Research. Ja, ja, det er rigtigt. Jeg hørte godt, du var lidt i tvivl. Jeg kalder det også Reese's Peanut Butter Cups i hvert fald. Ja. Og det her, det skulle være sådan nogle cookies. Har du prøvet, Palle? Nej. Altså, de andre, dem har jeg kun smagt, hvor det er sådan en chokoladebar. Men du har ikke smagt det? Nej. Okay. Men de her hedder Reese's Round, så vi har købt dem i normal. Må jeg lige se? Mm, ja. Jeg tror, at Sofia har vist smagt. Har du ikke smagt det? Nej, jeg købte nogle med hvidt. Jeg har smagt dem med chokolade. Nå, ej, ved du hvad, jeg blander dem sammen. Med de nå, der det er andre. Spændende. Ja, Peter Bolle Kopsen. Ja, den elsker vi. Den elsker jeg. Det er derfor, ja, jeg har sagt til mor, at den her, fordi jeg ved, Sofia, jeg ved ikke, kan du også spise, du også meget, Michel? Jeg tror, at hun spiser det. Men jeg er normalt ikke så meget til chokoladekiks, så jeg er lidt spændt på, fordi jeg elsker peanut butter cupsene, og jeg er yndling til dem med hvid chokolade, som jeg ved, du købte til pigerne med hjemme også. Jeg er ikke så meget til chokoladekiks, det er ikke så chokolade. Nej, så jeg er lidt spændt på at se. Sofia, jeg har hjulpet mig at gemme dem for hende, fordi jeg sagde, at Stine vil lave taste-test med jer. Ellers ville jeg nok have taget dem. Det ligner mushies, eller hvad det hedder. Ja, det gør det faktisk. Skal I være med til taste-test? Altså, nej. Altså, jeg kan godt tage en bid. Mig og Simone deler en. Ja. Jeg prøver lige at se, om jeg kan knække den over. Skal vi lige se, så kan vi også lige se, hvad der er inde i. Ej, jeg har altså bare lige mor, du skal lige. Ej, jeg ser, ja. Nej, peanut butter. Simone, vil du bare have den lille halvdel? Peanut butter. Peanut butter. Ja, Simone, så du kan du være med lidt. Og skal I have en vand, Pia? Ja, tak. Så kan I rate den. Hedder det ikke bare... Jo. 0-10, ikke? Men det smager, Thomas. Nogle gange kan det godt blive lidt for meget. Jo. Kan det? Er man heller ude for dig, det er... Og skal vi rate den fra 0-10? Ja. Altså, jeg ved... Så sidder vi her bare lige et. Jeg ved ikke, hvor meget pandekage med nu til. Altså, jeg har jo ikke nogen grænse, det ved jeg. Men jeg vil også sige, Stine, du elsker peanut butter. Er jeg klar? Ja. Jeg er spændt på, hvad I rater den. Skåler I med mig? Simone har ikke spist for meget. Hun har en baby inde i maven. Det er derfor. Og jeg er spændt på, hvad I rater dem til, om det er noget, vi skal købe igen, eller hvad I synes. Mm. Ja, jeg synes, du lever. Ej, stille. Ja? Jeg giver dem 7 år ud af 10. 7 af 10? Ja, det er sådan okay. Vil du ikke spise resten? Eller? Nej. Skal jeg først med? Ja, jeg synes også, undskyld, vi glemte lige at spørge, om Thomas var med. Nå, nej, nej, det er fint. Altså jeg vil sige... Jeg vil sige 5'er. Ja. 4. Jeg vil også sige... Det var ikke så meget. Ikke for at lyde sådan, jeg vil aldrig købe dem igen selv. Nej. Jeg vil aldrig spise dem igen. Ej! Jeg har bare selv ikke spist. Men... Ja. Ej, jeg synes, jeg håber ikke, jeg har fedtet tulle. Nej, det er jo ikke, fordi den var dårlig. Jeg synes bare, der er meget andet, der smager meget bedre. Det var bare... Men det smager virkelig blandt. Det er meget lidt af det der peanut cup, hvor der kom på, og meget chokolade. Og jeg er bare generelt ikke selv til chokolade. Jeg tror også... Ja. Men der vil jeg også, hvis jeg vælger at skulle spise cookies, så spiser jeg altid
de lyse af dem med chokoladestykker i. Jeg kunne aldrig finde på at vælge sådan en chokoladecookies med chokoladestykker. Det synes jeg bliver for meget. Nej. Jeg kunne godt finde på at vælge en chokoladecookie med cookie og Nutella og... en næste i det. Spike, den var sådan. Det var... Mor, jeg tror, at jeg vil give den 5. Jeg siger 5. 5 ud af 10 og 7 ud af 10. Nej, jeg giver den 5. Der er enighed om 5. Alle sammen. I skal prøve bagefter, mor. Hvad siger I? Altså, jeg siger 4. Jeg vil også sige 4, mor. Okay. Det er ikke fordi, at den er dårlig på nogen måde. Den smager dårligt. Den er bare lidt kedelig og noget, jeg ikke gider bruge mine penge på. Eller proppe i min mund, så er der så meget andet, jeg hellere vil have i munden. Så hvad handler det her med normalt chokolade? Nå, vi går videre til den næste, Stine. Så håber jeg, du vil have den i munden. Nu er det, hvad den her. Ja, jeg kan godt. Hvad siger du? Hvad hedder den? Hershey's, tror jeg. Ja. Altså, hvis jeg bare lige hører, om Hershey's, vil du godt sige det sådan? Cookies and cream rounds. Jeg tror faktisk muligvis, jeg bedre kan lide det, for det er sådan noget, vi vil lide. Ja. Oreo-agtigt, ikke? Jeg tror aldrig, pigerne har smagt den. Jeg elsker Oreos. Jeg har smagt den i en sådan chokoladebar. Og ja, det var også sådan noget Oreo-stykker, der var i. Så ja, det tror jeg. Mm. Altså, jeg kan jo tømme en helt rulle Oreos, ligesom dig har. Ja. Double stuffed. Det kan jeg ikke. Så har du nok for mig. Ja, det kan jeg også. Ja, jeg tror, jeg skal. Simone, er du med på den test? Jeg skal bare have en lille. Ja, vi deler. Skal vi ikke passe? Er der Mads, vil du være med? Åh, oh, ellers tak. Thomas? Nej, tak. Det er kun jer fire, der er med. Man er ikke i tvivl om, hvis barn det der. Nå, så nu kan vi sammenligne jo også. De andre gav vi 4. Jeg vil ikke sige, at vi er samlet i gennemsnittet. Ej, de ser lidt ro ud, men jeg... Skal jeg bare knække dem over igen? Ja. Men det er også med sådan noget peanut butter. Nej. Nej. Jeg kan lige, hvis det er. Jeg zoomer af, så kan jeg se, hvad der er i. Det er meget af Oreo, ikke? Ja, de vinder. Bare med, de ligner de der over, der er så coated med hvid. Ja, dem elsker jeg. Gør du ikke også, Sofia? Hvad mener du? Vil du have en stor lille? Ja, det er lidt meget. Og vi skal lige sige, at vi har købt det normalt, hvis nogen har lyst til at prøve at shoppe det. Nej, det bagefter? Nej, vi skal ikke have mere at spise, jeg er så mad. Nej, vi går i gang. Nej, jeg kommer bare lige til at tage et stykke af jer. Vi må være alle sammen. Skål. Skål, Vepse, skål. Hine. Så er der helt stille. Vi er lidt spændt, skat, hvad de får rated tingene, chokoladerne til. Jeg håber, det er bedre end 5 ud af 10. Ja, også mig. Sofia, jeg har måttet gemme dem for Sofias, fordi hun vil rigtig gerne smage dem. Så sagde jeg, nej, vi er nødt til at vente til, Stine kommer i weekenden, for Stine vil rigtig gerne lave den her test-video med hendes søskende. Det er jo mine, det er vores børn, alle de fire her, hvis I er nye på kanalen. Vi har jo 6 døtre i alt, så vi er meget heldige. En stor familie. De fire skønne piger er vores. Og så har Simone en baby i maven. Og jeg har et lille barnebarn der. Mor, jeg giver den. Jeg har en food baby. jeg tror, jeg vil give den en 8 eller en 7. Ja. Og det var højt. 7,5. Ja. Det var lidt bedre, synes jeg. Nu må vi høre, om det er noget, Stine hellere vil have i munden. Ja. Jeg vil give den en 6-7. Den er helt klart bedre end den anden, synes jeg. Og jeg kunne faktisk også godt høre, at jeg fik en mini-bid. Det var godt fint på at tage altså den her, lidt mere af den. Men jeg vil ikke købe dem heller. Nej. Det var ikke sådan nogle wow, dem ville jeg købe igen selv. Smage? Nå, men hvad? Jeg synes, det var bedre end den anden. Ja. Men den kunne godt være bedre. Oreos, de der er, hvor de er sådan coated med sådan noget lidt chokolade, de er meget bedre end det der. Det er sådan nogle, jeg godt vil købe selv. Hvad siger du, Malle? 7. Og hvad siger Simone? Jeg siger 5. Du var ikke så vel med dem? Jeg er meget til Oreo, men jeg er ikke så meget til sådan noget. Ja. Men hvad sagde I andre? Jeg synes, de er bedre end de andre, og det gav jo 4. 7,5, sagde Sofia. Ja. Jeg sagde 6,7. 6,5. Ja, 6,7. Og Malle? Det er også, fordi jeg synes, at du kommer op ud 8-9 timer, så er det indbygget der. Ja. Og hvad sagde Simona? Jeg sagde 5. Ja. Men så det vil sige, at de hvide der er lidt bedre, men ikke noget. Ej, de der peanut butter ting, de er ikke så gode, så jeg vil meget hellere have de der. Ja. Men ja. Men tusind tak, fordi I så med på den der video. Jeg håber, I synes, det var en hyggelig video med familien. Husk at abonnere og give videoen et like. Og så får vi Holly, vores barnbarn Holly, på sommerferie eftermiddag. Så det bliver også super hyggeligt, at vi kan lave nogle videoer med Holly. Og husk også at abonnere på gamingkanalen, for der sker også rigtig meget på tiden. Og på Santa Mille Family in English og på Hyggehjørne. Og jeg kan blive ved, det er en helt tv-station, vi har. En rigtig dejlig dag. Hej hej.